her lidt beskidte dyrepasserbiler, det er dyrepasserbiler. Ja. Kan jeg godt lade sådan? Du suser lige op med din madpakke, så kommer vi her igen. Sådan helt overordnet, så er hun bare rigtig glad for dyr, og bruger rigtig meget tid på dyr, og har selv dyr, både hunde og hest og kat og kaniner, og bruger rigtig meget tid sammen med de her dyr. Men hun havde ønsket sig at komme til Borneo og hjælpe orangutangerne, eller at komme til Thailand og være sammen med nogle tigre. Hun ønskede sig virkelig at prøve at være sammen med nogle vilde dyr. Det får hun så lov til i dag? Ja, det får hun lov til i dag. Hej Anne-Mette. Jeg er lige på vej op ad løbegården nu til dig. Okay, kom. Ja, du kan bare blive siddende, så jeg åbner bare lige lågen. Glæder dig til i dag? Ja, rigtig meget. Jeg har glædet mig i flere dage. Ja? Så det ved. Så. Man kan opleve vores ganske almindelige hverdag, almindelige for os i hvert fald. Og nogle dage sker der en masse forskellige ting, og andre dage så er det bare det, som vi gør hver dag, og gøre rent og lukke dyrene ud og ind. Så det er jo meget forskelligt, men i bund og grund vores hverdag. Og så er der Akasia derovre, den lyse, som står om bag ved pælen der. Hun må jo så være 2 år gammel efterhånden. Så hun er den ældste. Ja. Hvis du har med girafferne at gøre, er du så ikke nogle gange, når du er ude ved dem? De er slet ikke så kende, og vi går heller ikke ind til dem. Det er ikke fordi, de er farlige som sådan, men de har nogle enormt lange ben. Ja, så de... Og når de flytter sig nogle gange, så siger benene sådan her, og så kan man altså komme til at stå i vejen, så man kan sådan lidt komme til, hurtigt komme til at blive sparket. Så vi går ikke ind ved dem, og de er ikke kæden. De kan godt en gang imellem, som sagt, de er meget nysgerrige, så de godt komme hen og så stikke hovedet ned og snuse til en. Og hvis man er heldig, så bliver man slikket, får man sådan en lang tunge hele vejen op. Så det kan man jo så vælge, om det er hyggeligt eller ej. Men klappes, det vil de ikke rigtigt. Ja. Det kan vi heller ikke rigtig komme til. Hvordan kan du egentlig kende forskel på dem, når de er lige, nogle af dem er lige høje? Hvis du kigger godt på dem, hvis du nu kigger bare på 2 af dem for eksempel og sammenligner dem, så kan du se, at deres mærker og deres farver er meget, meget forskellige. Ja, det kan man egentlig godt se, for den der mørke og den der lyse, og den er sådan firkantet. Og den der. Så når man sådan kigger på dem hver eneste dag, så lige pludselig er det meget tydeligt at se forskellen. Da vi skulle ud og løbe girafferne ude, det var ret sjovt, men det var også ret sjovt, at jeg fik lov til at røre en næsehorn, og det har jeg aldrig prøvet før, så det synes jeg var ret spændende. Han tager det bare helt så roligt, han kan. Og de andre, de løb bare ud, og han gik bare så stille. Og da hun så pakker det ud, så siger hun, ej, hvorfor får jeg et stykke papir? Og så blev hun sådan helt optaget af det og læste, og blev mere og mere oplyst. Og så, hun blev helt, hun blev ellevild. Det var fuldstændig ud over, hvad hendes tanker havde kunne forestille sig. Nej, det er da ikke den. Så den har et øremærke forhold. Og den der derovre. Det er dejligt, hvis den ligger over i det beskidte jorden over. Ej, den er stor. Nå. Den står lige her. Hvad hedder det? Kan det godt passe, det haleløs, der har fået? Det er i hvert fald en af de ældreligste. Jeg ved ikke, om det er haleløs. Jeg kunne ikke se, den gik sammen med så jeg er ikke... Lårbærserne sammen. Lårbærserne sammen. Det går da meget godt med at sige, ikke? Jo. Ej, du kommer nok lidt tæt på, hva'? Er du klar? Ja. Så halvløs.
gør os ikke mere ondt, når vi får øreringe i. Og så, ja, lige præcis. Og så mor ville jo ikke have, at hun skulle være ved os. Så hvad skal der ske og sådan noget. Den kommer i hvert fald tæt. Det lyder lidt vildt, men det er meget harmløst. Den kommer i hvert fald tæt. Men nu skal vi som sagt ned og gøre rent. Nede i girafstallen. Fordi det skal jo også gøres. Jeg synes, det er vildt fedt at være her indtil videre. Jeg har jo ikke set et sammen endnu. Det var nede og ringmærke den der vandbøtte. Hvordan oplevede du det? Jeg synes, jeg blev lidt forskrækket, fordi den sagde alle de der høje lyde. Det var sådan lidt højt. Jeg synes, det var lidt underligt at se det, fordi at man bliver måske lidt overrasket over, at den reagerer sådan, som den gør. Ellers er det fint nok, og jeg synes, det er fedt. Hvordan er det at få lov at komme så tæt på? Det er rigtig, rigtig fedt. Det har jeg ønsket mig i lang tid. Fordi jeg synes, det er også fedt at komme tæt på alle dyrene, og bare kan se dem og røre ved nogle af dyrene som et næsehorn. Det har jeg aldrig prøvet før. Var det blødt eller hårdt næsehorn? Det var sådan blødt, men så havde de der stikkende hår. Ja, han er kæmpe stor. Og nu fandt han noget, der var åbent. Så er han ude. Lukker vi for ham igen. Ja, han så også lukket ind samtidig med de andre næsehorn. Ja, så kom han ind lidt før de andre, sådan at de kan gå igennem herude, når han er lukket ind. De er med os, så det er alt, hvad vi laver, de er med til. Om det så er at gøre rent, eller om det er at skal mærke den nye kalv, der er kommet derude. Det er det, vi laver de, eller er de med til i hvert fald. Må se, nu hoppede den ned i det. Bare med. Det er nogle af de små bidder der. Men de kan altså også få lidt hård mave, de her små nogen. Så er det sådan nogle mærkelige orange nogle, de får. Og så bliver de helt hårde. Så vi hjælper dem lige med at fjerne det, og der var ikke så meget. Så. Men den blev født i går. Nå, hvor er den fed. Jamen, jeg er også færdig med det. Jeg har lige gået lige første uge. Nu får vi på den der Egolette, og så tænkte jeg på, at man skulle gå ned i Bali. Ja, jamen, så mødes bare dernede. Okay. Så før det var der kørte vi op igennem. Skal jeg bare rive det hele her i den der? Er det hårdt? Ja, de er ret tunge og ret store. Nu skal vi ind og tage nogle flere. Hvad er det for nogle grene, der? Det er dem, der er inde hos girafferne, dem de hænger op. I sådan nogle, så de kan spise dem. Du kan se, at de er helt hvide. Hvorfor er det? Fordi de har spist alt det bark, der er på. Okay. Kunne du godt tænke dig at blive dyrepasser? Det ved jeg ikke. Faktisk er min plan faktisk at blive dyrlæge.